Wow! Hørte I det? Hvad lyder det ligesom? Ja, det lyder som den sidste del. Det er den tredje del til fødselsdagsmaskinen. Rumskib, følg efter den musik. Den kommer fra det der skæve tårn. Det er det skæve tårn i Pisa. Den sidste del må være derinde. Kom så, venner. Vi skal have fat i den sidste del. Wow, jeg bliver helt svimmel af at løbe rundt og rundt i det her tårn. Det er fordi, det står skævt. Kom nu, venner. Musikken lyder højere og højere. Vi er næsten oppe ved toppen. Åh nej! Der er 3 dele, og de ser helt ens ud. Men hvordan skal vi så finde den rigtige del til vores fødselsdagsmaskine? Wow! Åh nej! Det skiller tårnet i Pisa Bergland. Jeg ved den! Det er på dig! Det skiller tårnet i Pisa Bergland. Det går en godt. Det skiller tårnet i Pisa Bergland.